når jeg køber sko, tænker det i hvert fald mest over, hvordan det ser ud. Det er, der går ikke så meget. Altså jeg tænker ikke så meget, hvor de kommer fra, hvilken proces de har været igennem. Men det er da helt klart noget, jeg begyndte at tænke over efter at have set det her. Altså, hvor har de her sko været henne, og hvem har siddet i deres små huse i Indien eller et eller andet, og lavet de her dele? Det er ekstremt vigtigt, synes jeg nu, at vide, at der ikke er nogen mennesker, der har lidt eller blevet beskadiget. Så grunden til, at jeg lavede den her film, er der i hvert fald for det første, at jeg synes, folk skal vide det, fordi det er ikke kun synd for arbejderne, det er det også i høj grad, men det er også synd for forbrugerne, at de ikke ved, at der er folk, der lider, og man får måske noget blod på sine hænder, som man ikke vidste, man fik på sine hænder, når man køber de her produkter. Så det har folk ret til at vide, synes jeg. Thank you.